Der er én ting, der har undret mig, og det er muligvis, fordi jeg ikke holder Aarhus stifttiderne, hvis det er det, den hedder. Jeg kan ikke finde ud af, hvem det er, der bestemmer i AGF. Altså, jeg synes, det er Peter Sørensen med alt muligt, og ikke ret mig og Brian Steen. Og nu må Brian Steen selvfølgelig på et eller andet tidspunkt på banen, fordi spørgsmålene, de kommer jo, hvad med jeres træner og så videre. Og så bliver det så noget med, at så kommer han på banen, og så kommer det til at se ud som om, nu er der noget galt i AGF. Jeg har altid været meget tilhænger, at der skal være en meget, meget klar pressestrategi. Hvem udtaler sig om hvad og hvornår? Og AGF er en af de klubber, jeg ikke har kunne finde ud af. Hvem er det egentlig hernede, som står og har ansvar for hvad? Jeg synes, det er Peter Sørensen hele tiden. Det er også pressens skyld. Men så kan Peter jo bare sige, at det er ikke mig, jeg skal snakke, men så skal I snakke med Brian. Vi tager gerne skylden, men Stig, helt konkret i dag. Peter Sørensen, han står foran vores reporter til interview og siger, der er ikke nogen problemer i AGF, der er ingen ro. Altså, når jeg stort set hele fodboldårs ved, at der er nogle gure på tråden. Er det klogt? Jamen, det synes jeg jo ikke er klogt, men det er jo bare den måde, Peter Sørensen han er på. Altså, vi kan jo ikke undre os over, at Peter Sørensen svarer, som han nu engang gør. Vi kan ikke undre os over, at den måde, som Peter Sørensen han agerer på, den udstråling, Peter Sørensen har, når han står på sidelinjen, når han er inde og bliver interviewet her. Det er jo sådan, Peter Sørensen han er. Det er jo det, som, hvor jeg siger, Peter Sørensen passer jo meget godt på sådan en træner, som var i sin tid i tysk fodbold, hvor man siger, det er den her vej, og det er kun den her vej, og I følger med. Eller så er der ikke plads. Og det skaber selvfølgelig i nogle henseender et misforhold mellem træner og leder. Jeg har været i klubber, hvor spillerne de ikke slår sig røven ud af bukserne for træneren. Og det, jeg ser på banen i dag, det viser ikke nogen spillere, der slår sig røven ud af bukserne, hverken for sig selv eller for den træner, der ser udenfor. Der er 15.000 tilskuere. Det er en kamp mod Brøndby. En hadeopgør, som vi har snakket om. Den eneste, der takler igennem for AGF, det er Anders Kure. Resten, de gør sgu ikke. Og måske den største profil på holdet, Kasper Slot, han har jo nærmest offentligt været ude at sige, han gider ikke AGF længere. Hvem er størst i AGF? Er det Peter Sørensen eller Kasper Slot lige nu? Det er jo klart, at Kasper Slot er på vej væk. Sandsynligvis. Ikke kun fordi han kommer med den udtalelse, men fordi vi også var inde på det tidligere, at han er et så stort talent, så han bliver rigtig, rigtig vanskelig at holde i AGF og i dansk fodbold. Så man kan sige, okay, det er selvfølgelig Peter Sørensen, som der gør det. Jeg er helt sikker på, at Peter Sørensen kommer til at bestemme i AGF, lige indtil han eventuelt bliver fyret. Fordi han går ikke på kompromis. Han har helt sikkert alle mulige forskellige beføjelser i sin cheftrænerkontrakt, som der gør, at han suverænt kan bestemme relativt mange ting. Så jeg er helt sikker på, at det er du og dig med Peter Sørensen. Der er ikke det der med hensyn til, at han lige sætter sig ned om forhandlingsbord. Men jeg vil også at det er også træneren, der skal bestemme. Men det gør jo ikke noget, at træneren han ligesom har en føler med, også i spillertruppen. Altså, det er det bedste at have nogen spillere omkring sig, som i hvert fald gerne vil kæmpe for en. Det tror jeg også, at du som træner. Det er vi helt enige om. Hvad Lynge siger. Det er svært at følge med i fra København, hvordan stemningen er i Aarhus og omkring truppen, men det kan jeg ikke udtale mig om. Men det, man kan udtale sig om, det er utrolig vigtigt, at der er en meget synlig opbakning til det, som Peter Sørensen repræsenterer. For ellers så laver du hele grobunden for al den ballade, der enten er eller vil komme. Og derfor mangler man, er jeg enig i, at man ser ledelsen i AGF, Brian Steen eller måske op på ejer- og direktørniveau, hvem der bakker Peter Sørensen op i det her.